Der står nogle arbejder her. Lad os hoppe op på cyklen. Jeg vil lige hoppe op på cyklen og lade sig om, jeg bare kører forbi. Så vil jeg prøve at dreje kameraet, så de ikke kommer med på mit video. Og der ligger det der Frederiksdal gods eller slot, eller nu hedder. De sælger jo juletræer dernede nu jo. Nu skal jeg altså ikke beskylde alle mennesker og snyde gas, men jeg tror altså også, at mange af de der juletræsælger, det er sådan begrænset, hvor meget de lige får betalt af skat af deres juletræer. Så der foregår altså meget sort penge over det hele. Yes, lad os vende kameraet. Yes, der er en masse mennesker, der har købt en juletræ, det kan jo koste, jeg ved ikke, 300-400 kroner. Jeg tror ikke på, at de opgiver hver eneste juletræ til skattevæsenet. Så det var derfor, de sælger juletræ, og mange af dem, det er for at lave sort penge også. Så det gør de også på krammermarkedet og sådan noget. De står og laver sort penge alle sammen. Jo. Det er ikke noget, som man snakker om. Jeg tror også, der er mange af de store YouTubere i Danmark, de unge mænd, der er mange af dem, de betaler altså heller ikke skat af deres YouTube-penge. De opgiver ikke deres YouTube-penge fra Google. Det er ikke noget skatkontrollere, men lige pludselig, ligesom med Uber, der fik skat indkomstoplysninger fra Uber 10 år tilbage. Og så er der en masse, der blev knættet og kørt for flere hundrede tusind kroner. Jeg kørte sort fra Uber der. Uber, det er den app, man ligesom tager en taxi. Så I kom i renter for en dommer, så. Altså, hvis danske skat får oplysninger fra Google, for eksempel i 2028, 10 år tilbage fra 2018. Yes, jeg kan ikke kontrollere, hvor kameraet optager. Nu pressede jeg det hovedet lidt op her. Jeg blev så lige vendt, til der bilerne er færdige med at komme her. Der kommer biler og alle veje fra her. Højre, venstre og bagud, og det kan ikke gå endnu jo. Jeg kan bare gå ud foran bilerne. Lad os prøve nu. Der kommer også en bag ved mig her. Og de holder altså ikke tilbage. Skal vi gå ud på marken her? Det er der jo aldrig gjort. Det er bare lige når jeg knatter. Der er en, der kører lige heroppe, og jeg går ind og kører på knatterne gang. Det er en bil. En motorcykel. Nej, vi har sol herude. Det er lang tid siden, jeg har været hernede. Ja, men jeg har ikke det store overskud mere til at gå tur, fordi også jeg er jo ruineret hver måned med penge,
Altså, min økonomi er jo fuldkommen lammet, ja. Så der er skidt at tænke på, nu er vi herude. Jeg er ved at blive forpustet. Jeg gider ikke at snakke med jer rigtig nu, fordi jeg skal ikke på luft. Jeg vil simpelthen ned ved Fursøen. Lad os gå tilbage igen, fordi jeg kan ikke cykle her. Altså først gå ned på den anden side, så tager mig 5 minutter og går igen. Yes, ved du hvad, jeg er bare hjemme nu. Yes. Lad os forsøge at komme over. Jeg vil bare trille hjem. Men lad os bare optage, fordi der kan jo gå flere måneder, inden jeg kommer herned igen, ja. Desværre. Yes, vi har nogle løber her. Skal vi tage dem med for sjov skyld? Nej, jeg tror, jeg prøver at få en ny lejlighed nede i Lyngby. Det bliver så dyre. Det bliver mellem 6 og 7.000 om måneden, desværre. Men man kan altså ikke lige få de der toværelseslejligheder under 5.000. Den kan man altså ikke sådan lige få mere. Det var sådan en, jeg havde. Men nu har jeg den lave husleje, i hvert fald måske 2 år mere, så må jeg jo være glad for det. Altså ellers har det ikke kunnet lade sig gøre. At betale nærmest 7.000 om måneden, jo. Eller 6.500. Nej, jeg kan jo ikke betale 6.500 om måneden, hvis jeg havde en husleje på 7.000.
Yes, men nu vil jeg koncentrere mig og komme hjem, fordi jeg har svært ved at få luft. Fordi jeg er så tyk og overvægtig. Og jeg snakker en halv time nu mere. 36 minutter. Jeg har ikke nogen penge, så jeg kan ikke cykle til hjemme og sådan noget. Jo, jeg har en lille smule penge, men det skal jeg bruge til noget andet. Det er mit klare 200 kroner på min bankkonto. Bankkonto. Jeg skal bruge de penge til noget andet end lige mad. Min gamle mor vil kigge forbi inden for lang tid. Jeg har nogle svinekoteletter med og noget vasketøj. Så jeg skal også have skiftet sengetøj på mit seng og sådan noget. Hvis det her så var en god tur op og ned strøget København en sommer, så kunne sådan en video altså få mange 100.000. Jeg kan jo sikkert sige noget så meget på videoen. Jeg skal bare skal finde et godt kamera til det. Et GoPro eller sådan et Sony action-kamera. Men jeg kan få en version 2 af den her for 90 kroner om måneden. Det gør jeg så ikke. Jeg gider ikke mere det der afdrag. Jeg kommer aldrig ud af det. Hvis jeg køber sådan en her til 30 måneder igen, jamen, så er det jo 3 år mere, jeg skal gå. Så det er, hvis jeg er 60 år gammel. Jeg gider ikke mere. Ikke mere, og så må jeg lade være med at få de ting. Jeg skal ud af alle de afdrag, så jeg har min pension tilbage til mig selv hver måned. Det kan så godt være, at jeg har fladet måned, fordi jeg har været dum og købt et eller andet, eller drukket mine penge op. Men så kommer der måske penge 14 dage efter, så det er jo mine penge alle sammen. Efter husleje og regninger selvfølgelig. Men ikke det der mere nu, jeg skal gå og aflevere 6-7.000 om måneden, heller ikke 5.000. Så jeg bare have et afdrag 500 om måneden. Yes. Det var vist her, jeg stopper og starter. Jeg tror bare, jeg vil stoppe videoen, fordi vi er nærmest 30 minutter. Må ikke den splitter og være 15 minutter. Så vil jeg cykle hjem og uploade det her.